Så kan du se nyren-computeren på urbanen. Og det her, det er controlleren. Og nu vil jeg gøre til højre. Telefonen er tilsluttet. Brugerdefinere dig, så kan du så køre på joysticket. Op, ned. Og så går jeg lige tilbage. Og så kører vi, det er jo GPS'en. Stadigvæk bruger joysticket. Så siger vi dashboard. Og går vi lige ned. Så ser vi hjælpen, den er i Echo. Stiller vi den lige på controlleren. Duo. Sport. Og så hjem-knappen. Den var der. Så det hele virker. Testet. 10.654.